Halløjsa! Forleden dag, så var mig og Martin ud og lege gangster. Og vi var en tur med nabo Morten og hans søn Albert ude på en skydedag. Og det var faktisk meget sjovt. Her kan du se, hvordan det gik mig. Ikke dårligt. Bullseye, bullseye, bullseye. Og igen. Nej, det kan man jo ikke nærmere. Oh yeah! Meget cool. Vi skød med fire forskellige pistoler. Nogle, der virkelig... Puff! Ej, det er Rolf. Smak en bagover. Totale John Wayne pistoler. Sådan nogle gobbyhjerner, hvad fanden de ellers kaldte det. Det lugtede i hvert fald af fyrværkeri overalt, og Martin, han gav den også et forsøg. Tjek ud. Ja. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Og endnu en. Han ramte ikke. Så folkens, like den her video. Ellers kommer vi fucking efter jer. Puff, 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 puff. Where?